Her har millioner af pilgrimme i mere end 1000 år gået i søgen efter sandheden. De har vandret tværs over det nordlige Spanien til byen Santiago de Compostela. Det hævdes, at Caminoen skaber forbindelsen til tilværelsens dybeste lag. En tv-vært har med åbent sind begivet sig ud på sit livsvandring. Finder han sandheden og den spirituelle dimension? Finder han troen? Der er ingen garanti. Men Caminoen siges på forunderlig vis at forandre de gående for evigt. Michael Bertelsen begynder sin pilgrimsrejse i byen León i det nordlige Spanien. Han skal allerførst finde et herberg, hvor han kan overnatte. Gerne et sted med andre pilgrimme, som kan give ham gode råd. Alberg, det er monasterio. El monasterio? Ja. Mira, esa primera calle a la derecha, al final. Herberget åbner først senere. Han går derfor til messe. Forude venter ham en ukendt spirituel verden. I 11- og 1200-tallet vandrede op imod en halv million pilgrimme årligt til Santiago de Compostela. De kom fra hele Europa og brugte hele og halve år på at gennemføre turen. De udsatte sig selv for sygdomme, landevejsrøvere, sult og vilde dyr for at opnå syndsforladelse. Jeg er så pisse træt. Jeg skal gå træde Camilla i morgen. Jeg kan ikke sove, fordi han står her. Op, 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 op. Det går opad. Det er
bygge et hele fræk. Hvordan? Det er overskyet, kunne godt ligne regn senere. Enhver spirituel rejse kræver, at den søgende opgiver sit ego, inden den åndelige vej kan betrædes. Det kan efter sigende være en yderst smertelig proces. Med mindre pilgrimmen er i stand til at sætte ydmygheden i højsædet. Processen kræver refleksion, åbenhed og ro i sjælen. TV-verdenen er nu helt overladt til stilheden og den åbne vej. Og til tilfældige møder med lidelsesfælder. Godt være ham. Prøv at se. Jeg tænker ikke over noget nu. Altså, der er ikke en tanke tilbage. Det er meget rart. Det er ikke ligesom, hvis man kommer hjem fra arbejde. Altså, jeg er helt blank. Det er fint. Jeg er helt sikker på, at jeg kommer til at sove. Fordi for det første er jeg træt, og for det andet, så ved jeg ligesom helt ned i underbevidstheden, at hvis jeg ikke kommer til at sove, så kan jeg ikke. Altså, så er jeg færdig. Så det tror jeg tror alt ligesom fortæller mig, at jeg skal sove. Reddet. Danmarks Radio, kom og red mig. Og så tænker jeg sådan, yes, det var fuldstændig ligesom sådan en ørkenscene, altså hvor man ligesom ser, og så gør du det, at så drejer du væk, for du har slet ikke hørt mig. Nej, jeg har ikke hørt dig, jeg kan køre ned, og så finder jeg ud af, efter 100 meter, jeg er fra Vildlund, altså jeg er simpelthen fra Vildlund. Der tænker jeg om dig, det er en spansk cykelrytter idiot, som ikke vil hjælpe mig. Som er ude at træne til noget helt andet. Okay. Hvorfor fanden havner du i det problem? Hvorfor? Jamen det er fordi jeg gik alene. Jeg ville gå alene. Altså, jeg orkede ikke nogen andre mennesker, og jeg ville gå alene. Nu har jeg haft sådan en dag, hvor jeg er gået over til sandaler, som jeg på en eller anden måde har forsvoret, jeg aldrig nogensinde skulle komme til at gå i. Og så er der nogen, hvor jeg er gået forbi dem, og de har spurgt, om jeg havde smerte i fødderne, og jeg sagde ja, og så sagde de, så skal du have nogle gangstave. Det synes jeg sådan er meget passende. Og så ikke mere.
Der kom på et tidspunkt en dame, som så dit kamera på ryggen og råbte, Buen Camino, jeg er fra Venezuela, film mig. Altså, hvis hun var kommet tæt på mig, så havde pandet hende en. Det mener jeg. Så det har fået også nogle grimme ting op i en, ikke? Både man hader sig selv, og man hader andre, og jeg hader mig selv for at have gået forkert og så videre. Ifølge Caminoens spirituelle visdom sker det ofte, at pilgrimenes personlighed krakelerer. Fysiske strabasser, ritualer og andre pilgrimme er med til at fremme denne proces. Når jeget går til grunde, åbnes vejen for en åndelig genfødsel. Pilgrimmen bliver i stand til at blive et med roten. En hest og var græsser, som jeg vil prøve at købe. Camino Santiago. Ja,